Nu. Hej alle sammen, velkommen til den her video. Ja, i dag skal vi ramme altid Silver. He joined. Oh my god. Hey dude. Hey, can we play some rank? Can you come back to the lobby? Bro. Thanks. Rank no build eller rank build? Emote for rank build og don't emote for rank to no build. No, wrong. Wait, rank build. Ready up. You wanna ready up, my friend? You don't. Alright. Let's find it. Now to rank no build. Are you ready up? Oh, thanks. I'm making a YouTube video. I'm gonna pause the video right now. Hej venner. Ja, nu spiller vi helt tynd sådan, så Peter Griffin han vælger den, og han vælger der over. Den nice landing. Nice landing. Jeg vil personligt choose båden, men det er det faktisk også et landingssted, jeg godt kan lide. I will appreciate if you will take a moment down to like and subscribe. Vi spiller rank no have fun watching the rest of the video. Så you have a mic so you can talk? You want us to land here. Let's break the roof here. I don't know this game very well on PC. Then my friend is a Nintendo player, so he gonna carry us. Guys, too actually I feel like it's so much easier to play on Nintendo, so yeah. Oh, my favorite game. Shockwave.
perfect game, actually. So perfect. This game is the best game today. We need shotgun shells, right? Just in min stilling. Okay, guys. Så jeg var bare men hvad man ikke vil gøre for jer. Hey du, altså hvis du kan forstå mig, så emote. Hvis du kan forstå hvad jeg siger, så emote. Emote hvis du kan forstå mig. Så du er dansker. Ej hvor nice. Perfekt. I'm sorry to interrupt you guys. I'm just gonna say I was in a fight. I didn't get time to sit unpause the video there. So we was just in the cause my fault the music was there. Okay, jeg hører bare lidt. Jeg skal videre. Alright, much better.
Let's go. Vil du have din pump igen? Vil du have pumpen igen til emote? Undskyld, jeg tog den, min ven. Yeah. I'm pretty lucky right now. Vi kigger. Jeg tager lidt dig. Den her. Så tager jeg min næste. Yeah. Nope, det her det fungerer godt for os. No way. Yes. Skal jeg drifte? Gonna drift away. Kom igen. Kom igen. Jeg er nødt til at tage det væk. Vi var så tæt på. Ja, skal vi gå tilbage til lobbyen? Lige for at finde ud af, hvad vores rank det her bliver. You ready, guys? We get some. Hvad får vi? Bronze 3. 11. 81. Yeah. Let's do this. I vil sikkert se. Vi har lidt sådan noget. Jeg har fået lidt dårligt loot her. Lidt smule bedre loot her. Jeg tjente en af mig. No, we got sniped. Nå, skal vi spille noget Lego Fortnite? Til lobbyen. Lobby. Oh. Lobbyen. Lad os gå tilbage til lobbyen og spille Lego Fortnite. Okay guys, vi spiller lige noget Lego Fortnite hurtigt. På grund af, jeg gerne vil lige lære det at kende. Jeg har kun rolled som creative. Altså giv lige den her baggrund altså sådan lidt mere moments stillhed. Jeg ved ikke, hvad man skal gøre. Første gang, jeg ved kun, du skal lave campfire. I love you guys that liked and subscribed. Det. Så ved jeg ikke mere. Og så efter det giver jeg op og logger ind i Creative World. Så skal vi lave det her. Ej, den der økse ser så cool ud. Jeg har på en, for den er så cool. Altså, så mange cool ting. Det er en rigtig cool loading screen. Jeg elsker den loading screen. Men jeg kan lige tjekke. Oh. Det er en cool loading screen, guys. Nu forresten. Hvis I er mere til det her lys,
Skriv det i kommentarerne, fordi jeg spiller lige med det. Okay, venner? Det var bare mig, der ramte den. Og I kommer ikke til at kunne høre så meget. Jeg ændrer nok lyden, og den der lyd, det er bare min PC. Og ja, I kan altid sådan spørge om I må friend. I kan altid friend request mig, hvis I har lyst. Og jeg vil så nogle gange lave sådan nogle fanvideoer, men det kræver, at man har en mic. Så nu vil vi lave nogle fjollede challenges sammen. Måske spiller vi også bare lidt hyggespil. Og måske bare noget Lego Fortnite, hvis I har lyst. Hvis I viser mig jeres creative maps. Jeg har ikke engang lyst til at spille Lego Fortnite lige nu. Så skal vi bare lige, guys. Yeah. Loading screenen er så bedst. Jeg kører resten af videoen med den her lys på for jer. Hvis I synes det er bedre. Men lad mig se forskellen. Okay, det ser bedre ud med, men jeg kan lige vise jer det sådan her. Og vi gør det her så direkte udenfor. Undskyld, jeg gør det så direkte view udenfor. Nå, lad os logge ind i Creative her. Jeg har bare lyst til at spille noget Creative sammen med jer. Nej, jeg pauser lige, og så er vi endelig. Okay guys, hvad skal jeg gøre i den her situation? Der er en, der tror mig med at skyde mig i det eyeball. Så. Hvad gør jeg? Gå til siden i sidste sekund, siger I. Okay, der. Didn't work, guys. Didn't work. Just try again. You will come back one day. Bro, jeg så vel ikke det skud. He sniped me out of the sky. He's sniping me higher and higher. Wait, hold. Spawner. Okay, so then nobody suspect. Was he fly fast down this? He landed right by kisten. Så tager han ham ud med en pickaxe, håber han tog chancen. Shifter. Ho. You are so low. He said, you know what? I could one-shot you. And you can also one-shot me. What we do to get up for making this? Good. The fastest editor don't die. Right. Den skal se sådan der ud, guys. Og skal jeg bygge en kone on top. By the way, det kommer til at blive det. Så jeg skal bygge sådan en. Og sådan en kone. Så samme ting. Så vi går lige ned og dropping ham red.
I'm one shot. He's one shot. Why can I not build him? Oh my.